uden at sige for meget, at domænerne bryllupsknald.dk og noget med ild.dk er i hvert fald ikke ledige mere. Så siger jeg ikke mere. Ny måned, august. Lad os se, hvordan det er gået ud fra et økonomisk perspektiv. Det er det, den her video kommer til at handle om. Og ja, lad os springe ud i det. Indkomstmæssigt så har jeg fået min almindelige løn. Løn som brandmand og så videre. Det er landet på lidt over 50.000 kroner. Selve bloggen, hvis vi ser bort fra kursusdelen, den har ikke givet særlig meget den her måned heller, og det afspejler lidt, at jeg ikke har brugt så meget tid på det. Jeg har ikke lavet nogen nye videoer siden forrige månedsrapport. Jeg har ikke udgivet nogen nye indlæg siden forrige månedsrapport. Så der har været nogle mailkampagner, der har kørt. Der har været lidt affiliate marketing, og det er sådan set det. Der er potentiale til meget mere. Nu har der omkring 10.000 læsere om måneden. Der lidt over 2.000 følger med på den her YouTube-kanal, og jeg har 2.200 nyhedsbrevmodtagere, og det der er kendetegnet, uden at vi skal lave en større analyse, det er folk, som har et motiv inden for ejendomsinvestering, investering af en anden slags, eller en interesse. Så jeg tror, jeg skal sætte mig ned og konkretisere noget af det, og se om jeg ikke kan få solgt lidt mere annoncering, og få lidt mere gang i det, og så skal jeg også have skrevet nogle flere indlæg og lavet nogle flere videoer, så det håber jeg på at kunne få gang i her de næste par måneder, og så øge den her indkomstvertikal, der hedder selve bloggen, yderligere. Kursussalg, lidt over 22.000 kroner. Det er rigtig godt tilfreds med. Jeg havde faktisk spået, at det ikke ville ligge så højt for august måned, men der kom fint med salg, så det var, ja, det var rigtig dejligt. Og ja, den her måned, eller i august måned, der fik noget, jeg ikke at få lavet løn for mit ejendomsselskab. Jeg logger selv ind på noget, der hedder Synergy, og laver lønnen. Og min visevært har ikke haft nogen opgaver, så han har ikke haft nogen løn, han skulle lave. Og så har jeg faktisk ikke lige tænkt over, at jeg også burde lige logge ind og lave lidt løn til mig selv. Så da jeg så opdagede det, og vi var kommet ind i september, så tænkte jeg, at vi lader den ligge. Og så er det det, og så må jeg udbetale mere i september. Så indkomstmæssigt, så ligger jeg faktisk på niveau med forrige måned, men der havde jeg jo trukket nogle penge ud fra ejendomsselskabet. Det har jeg så ikke gjort den her måned. Så alt i alt rigtig fin måned også. Garageprojektet skrider fremad. Der er revet nogle vægge ned. Forrige måned der fik vi lagt vand og strøm ind. Det skulle graves ind fra en anden bygning. Få lagt nogle fliser. Det er klaret. Nu er nogle af de her indervægge. Det er som tre garager, der bliver bygget sammen. To garager, som bliver til en stor garage, og så en tredje garage, som på sigt skal fungere som kontor-videoproduktion. Det er nok mere sådan et videoproduktionslokale, end det er et kontor, men nu må vi se. Gulvet er hugget op. Det er også sådan et almindeligt cement-betongulv, der er gravet af, lagt flamingo ned, og vi skal have støbt nyt gulv, og så skal garagen sådan set gøres pæn og bygges op indvendigt. Den ene garage, fordi den skal bruges til kontor- og videoproduktion, den skal isoleres så vidt det er muligt, og der kommer en anden type port i de to andre. Så projektet skrider fremad, og jeg håber omkring december måned at kunne være færdig. Så er det meningen, at her, hvor jeg sidder og optager nu, som er et værelseslejlighed, jeg har snuppet til formålet og bruger som kontor, den skal selvfølgelig lejes ud og generere noget lejeindtægt. Så det er sådan planen i de store linjer for det her garageprojekt. Så har jeg bestået fyreriuddannelsen, og det har egentlig ikke noget som helst med noget andet at gøre, men jeg har brugt noget tid på det, og derfor tænker jeg, det er værd at tage med i månedsrapporten. Men jeg har altid haft en interesse for fyrværkeri, og synes, det er spændende. Og så tog jeg beslutningen om at ligesom prøve at forfølge det spor og blive professionel fyrværker. Og det fungerer på den måde, at man tager noget teori, 5 dage, det er i Esbjerg, og der er vist et hold om året, så vidt jeg kunne forstå, hvor du så gennemgår et teoretisk forløb, og den professionelle fyrværkeruddannelse i Danmark er ligesom delt op i to ting, da man er scenefyrværker, og så kan man blive festfyrværker. Scenefyrværker, det kræver 3 dages teori, og ikke nogen praktisk erhvervelse, andet end det, du får på de 3 dages teorikursus, der er en lille smule med afskydning, men ikke noget af nævneværdig karakter, og så er du sådan set scenefyrværker og kan affyre sådan nogle røgbomber og sådan noget, man bruger til koncerter og pyroshows og sådan noget indendørs primært. Ikke nødvendigvis, men det er den forbindelse. Og så hvis du vil være festfyrværker og skyde store luftbomber af, så tager du yderligere 2 dages uddannelse, og så her kommer det vigtige, så skal du have 10 praktiske shows
hos en uddannet festfyrværker. Så du har taget teorien og blevet scenefyrværker og fået et pyronummer, og jeg har taget teorien til festfyrværker, så jeg mangler mine 10 shows, og har så kontaktet en masse udbydere af festfyrværkeri, det er sådan til bryllupper og firmaarrangementer osv., og forhørt mig om muligheden for at blive medhjælper, omkostningsfrit, jeg kommer op og hjælper og skal have nogle penge for det. Men det har været svært at finde nogen, som har sådan for alvor bidt på. Der er en enkelt, der har været positiv. To, vil jeg sige. Men ja, det sådan det store hele har de fleste sådan set sagt nej på en eller anden måde, for at sige det, som det er. Og når man så laver sådan en arbejde med at gå ind i en ny branche og kigge på det og finde udbyderne og se, hvordan det ser ud, så er der noget, der stikker øjnene på sådan et generelt niveau og gentagende, når man sådan løber for eksempel fyrværkernes side igennem deres lead-genereringssystem og sådan noget. Og jeg synes ikke, eller skal man sige det på en anden måde, jeg tror, at jeg vil kunne lave noget online setup, der vil kunne gøre, at jeg vil kunne sælge noget fyrværkeri. Jeg kan så ikke selv skyde af nu. Men jeg har vendt lidt om og tænkt, hvis jeg nu kan få fat i nogle kunder, som gerne vil have nogle fyrværkerishow, så vil jeg nok, må jeg nok kunne skubbe dem videre til nogle professionelle fyrværkere, som mod en eller anden honorering, marketingbidrag, plus at jeg får lov til at være med som medhjælper, kunne være interesseret i at afholde det. Så det projekt er sat i søen. Jeg kommer nok til at lave en eller anden form for online marketing setup, hvor jeg går ind og udfordrer nogle af de aktører, der er i branchen. Og ja, det må vi se, hvor det ender henne, og så forhåbentlig kan jeg få landet mine 10 shows den vej igennem. Det er ikke meningen, at jeg skal lave professionel fyrværkeri på nogen som helst måde, nogen som helst erhvervsmæssig form. Udover at jeg synes, lead-genereringsdelen, altså det at skaffe kunder, er spændende og kunne udfordre branchen på det. Men jeg, for at gøre en lang stor kort, så kræver det en masse opbevaringsfaciliteter, forsikringer, særlige trailer. Så der er meget sikkerhed og regler omkring det, der betyder, at hvis du skal ud og gøre det og skal give mening, så skal du have 25-30 shows om året, som du skal sælge, og det ligger jo, altså, lidt ofte, folk vil gerne have fyrværkeri, når det er mørkt, det er sjældent, at de vil have det sgu da kl. 1 om eftermiddagen. Så det ligger om aftenen, og det ligger typisk i weekenden eller sådan noget, jeg skal ikke ud og bruge 25-30 aftener i weekenderne på at skyde krudt af. Måske 1-2 om året, det kunne være passende, men ja. Så det projekt er sat i søen, og jeg siger, uden at sige for meget, at domænerne bryllupsknald.dk og noget med ild.dk er i hvert fald ikke ledet mere. Så siger jeg det ikke mere. Nå, det skal ikke handle om fyrværkeri det hele. Vi skal også kigge på ejendomsinvesteringssegmentet, benet i den her statusrapport. Og jeg har jo 19 lejemål, som det er i dag. Så har jeg en lejlighed, jeg selv bor i. Og så har jeg mit sommerhus i Atlantia og en sommerhusgrund. Men sommerhusgrunden, den er bare ren udgifter, så den skal væk. Og det er situationen i dag. Og det er nok sidste gang, at det er situationen, som det er nu. Fordi næste måned, der går salget af min ene lejlighed officielt igennem. Og så er jeg i hvert fald ned på 18 lejemål. Og herudover, så har jeg... det er jo ikke slut, før den fede dame synger. Men vi er i hvert fald blevet enige om salget af af mit rækkehus i Sakskøbing. Fundet konditionerne for det. Så det er forhåbentlig på plads med underskrevet købsaftale i løbet af ganske få dage. Og så er det solgt fra 1. december. Så jeg har fået afviklet to lejemål. Og jeg tror, jeg har været inde på det før, men det er jo ikke alle, der lige har set alle videoer og sådan noget. Grunden til, at lige pludselig sælger lidt her. Det ene er, og det er tilfældighederne, men det har også været lidt planmæssigt. Det ene er, at der var nogen, der var interesseret i den lejlighed, jeg havde, og de gav en god pris, og de havde købt nogle af de andre lejlighed ejendomme, og så var prisen så god og attraktiv i forhold til, hvad jeg selv har givet for den, at det, okay, det gav mening at sælge den. Så det valgte jeg at gøre. Og så tilfældigvis, da vi lavede en aftale, så blev mit rækkehus ledet. Det var lejet ud i 5 år næsten, og den lejer, der boede der, super fin lejer, det er slet ikke det, han har bare boet der lidt for billigt. Så det var nærliggende ligesom at undersøge salgspotentiale for rækkehuset, når nu lejekontrakten er opsagt. Det er ofte nemmere at få en god pris på et hus, når der ikke er bundet et lejemål på, fordi så har du et større publikum, folk der kunne købe det privat, og folk der kunne købe det erhvervsmæssigt. Så jeg valgte jo ligesom at undersøge
muligheder for et salg der. Og det hele tiden er planen, at jeg gerne vil sælge min rækkehus også. Fordi alt andet, jeg har, det ejer lejligheder. Og så sommerhuset land der, men det kører fuld service. Der har aldrig været nogle problemer med rækkehuset. Ja. Men der har ikke været nogen sådan problemer, som man ikke vil have i en lejlighed også. Lad mig sige det på den måde. Så det er ikke fordi, at det sådan har stukket negativt ud, og det har været en overordentlig fin udlejningscase. Dels har været, at der har noget vandvarmer, som skulle skiftes til 6-7.000 kroner. Men det er jo sådan, det er. Så det har bare ikke passet ind, men jeg har ikke lige kunne pege på noget sådan i min historik. Der skal nok komme, og når man har ting over lang nok tid, så dukker der altid nogle problemer op. Men ja, så det var et af grundene, at det ikke passede ind i kan man sige, min portefølje. Og så lige præcis det her rækkehus, netop fordi jeg gerne vil sælge det, når lejeren flyttede, er der ikke noget belåning i. Så det er jo langt sjovere at sælge et hus til 500.000 kroner, hvor du får 500.000 kroner ind på kontoen, i stedet for at sælge en lejlighed til 1 million, hvor du skal indfri et lån på 800.000, så får du kun 200.000 ind på kontoen. Så det, er jo, det kunne frigive ret naturligt noget likviditet, der var bundet op der. Så ja, det er ikke slut, før den fede dame synger, men vi er tæt på at være i mål. Det er den fornemmelse, jeg har. Umiddelbart omkring det projekt. Og jeg har det også sådan, at hvis der sker et eller andet, så beholder jeg det og lejer det ud igen. Nu er vi bare så langt i den salgsproces her, så vi spiller den til mål, men det er ikke nogen katastrofe, hvis jeg ikke får den solgt, fordi det falder på et eller andet detalje eller bagatel, eller de får kolde fødder. Så det er sådan set ganske fint. Der er selvfølgelig en plan for al den kapital, der ligesom kommer ud her. Indledningsvis så fik jeg tilbudt en lejlighed i Nakskov, i en bebyggelse, hvor jeg forvejen har en lejlighed. Og prisen var interessant nok, og jeg kender bebyggelsen, det er sådan en nyere bebyggelse, så den har jeg valgt at forfølge, og der er afgivet bud, og vi er også nogenlunde enige om betingelserne for en handel, så forhåbentlig kan vi sætte en underskrift på en købsaftale, og så er jeg til gengæld blevet en lejlighed rig af Nakskov, men to lejligheder fattigere i Sakskøring, eller to lejemål i hvert fald. Så der sker lidt køb og salg lige for tiden, så det er spændende. Jeg har fået endelig, efter måneders venten, en låneudmåling på mine lejligheder i Korsør, og jeg fik jo tilbudt 80%, og det er jo rigtig godt, det er maks point. Men det viste sig så, at Totalkredit Erhverv vurderer Korsør som et relativt, jeg ved ikke hvad præmissen for bidragssats er, men det er i hvert fald et område, der gør, at de mener, at de skal honoreres med en særlig flot bidragssats. Så de vil have hele 2% i bidrag på et fastforrentet realkreditlån med afdrag over 30 år. Og det føler jeg for meget, fordi at tilsvarende lån i Nykøbing Falster og Maribo ligger på omkring 1% fra DLR-kredit. Så der er et eller andet, der har. Ja, om det er Korsør, der stikker så negativt ud, eller Totalkredit Erhverv bare er noget tungere på deres bidragssats, det ved jeg ikke. Det er første gang, jeg prøver at blive sker med dem. Det må vi se på. Men løsningen blev en lidt lavere belåning, 70% belåning, og så lander bidragssatsen på 1,3%. Og da sad jeg sådan og blev bare lidt irriteret over det, at jeg nok inderst inde har en følelse af, at DLR-kredit vil kunne give et marginalt bedre tilbud. Men så sidder man også og kigger på, at den samlede ÅP, den er 2,67%. Og når man sådan i historisk perspektiv og zoomer lidt ud, så er det jo stadigvæk en sindssyg finansiering på 30-årigt lån, når vi er nede og snakker så få omkostninger. Så typisk er problemet jo med lån jo ikke efterhånden, det er jo ikke renterne og så videre, men det er jo mere, at det skal betales tilbage igen på et tidspunkt. Så. Det er alt i alt fin nok løsning, på trods af det lille irritationsmoment omkring låneudmåling og bidragssats. Jeg har, og lige for at vende tilbage til den lejlighed, jeg køber i Nakskov forhåbentlig, så kommer jeg til at kigge på min finansiering, og det er altid godt lige at vende igennem og kunne se, at jeg havde et 2% lån på tre lejligheder. Så det skal lige belyses, om det ikke giver mening at omlægge det 2% fastforrentet realkredit til noget andet. Og jeg vil tro i den forbindelse, at man måske vil kunne hæve låneudmålingen også lidt og hive lidt mere ud. Så der ligger også noget, der skal undersøges der, sat i værk.
Det, der er så irriterende, når du har de her bundlede lån, det er jo, at der skal en eller anden mand fra Realkreditinstituttet ud og kigge på lejligheden. Når du så har tre, jamen, så skal han tre forskellige steder hen, og der skal laves en masse aftaler på kryds og tværs. Så, det finder jeg ud af, men det er bare lige en ekstra ting i det. Sommerhuset i Landia, der er kommet 4.300 kroner ind i lejeindtægt. Og så er der kommet 600 kroner ind i forbrug, men det ryger jo videre. Udover at Landia altid tager 12,5 kroner per leje, mål eller udlejning i administration i forhold til energiaflæsning, så har de også taget 75 kroner for at skifte en pære. Så ja, det har været en måned uden de store omkostninger, de holder sig dernede, så det er fint nok. Jeg kan se, at det performer ikke så godt september måned, umiddelbart, som det ser ud med antal bookinger. Oktober ser ud til at være godt med igen. Og så man forstå det på, for en masse mails fra Landia, når man har sommerhus dernede, men, og det er ikke altid, at de får kigget igennem, men når jeg kigger på det, så kan jeg se, at det umiddelbart skyldes fravær af udenlandske gæster, som svenske og tyske primært, som har lidt forskudt sommerferie i forhold til den danske, og de har også forskudt efterårsferie og sådan noget, så det er derfor, at det umiddelbart stikker lidt negativt ud i nogle måneder. For eksempel måneden før, juli måned, var jo helt perfekt med næsten 15.000 kroner i lejeindtægt, og ja, så det var rigtig godt. Det var også det er faktisk næsten max lejeindtægt, fordi den har været fuldt belagt i 15 eller hele juli måned, uden særlig mange rabatter og sådan noget, så det var havde svaret til 219 niveau, og det var fint, men ja, september ser dårligt ud, oktober ser ud til at komme med, så det kører som det kører. Jeg kan alligevel hverken gøre fra eller til, så det bekymrer mig ikke så meget. Brickshare, ikke rigtig noget nyt. Jeg følger det med. Der skulle være nogle store nyheder på vej. Så jeg glæder mig til at se, hvad de finder på af nye projekter, og så kobler jeg på der. Jeg har jo den artikel. Jeg linker lige til den somewhere i videoen her, hvis I kan finde ud af det. Deroppe. Nej, deroppe i hjørnet. Nu tror jeg, at YouTube laver det hele tiden om. Og jeg kan sådan se lidt. Jeg får 250 kroner per bruger, jeg henviser, som køber andel i et projekt, og den bruger får så også 250 kroner. Jeg kan jo se lidt på det antal henvisningsprovisioner, jeg sender, hvordan det ligesom går. Og der har været nogle måneder, hvor jeg har fået 1000 kroner i henvisningsprovision, men her de sidste par måneder, synes jeg ikke, der er kommet særlig meget ind. Så det ser ud som at der mangler lidt produkter på hylderne, hvad jeg kan se ud fra min super uvidenskabelige undersøgelse af min egen henvisningsprovision til Brickshare. Så ja, det tror jeg var ordene for den her måned. Hvis der er spørgsmål, så still dem, så tager vi dem derfra. Og ja, ellers ses vi bare i en anden video. Hej!